Det er dygtigt. Smager dejligt, ikke også? Smager dejligt. Nej, ikke med fingrene, Isabella. Ikke med fingrene, vel? Ja, sådan, det er rigtigt. Ikke med fingrene, nej. Med skeen, det er fedtet. Ja, det er rigtigt. Hvad mere der? Ja. Ikke med fingrene. Måske en. Ikke med fingrene. Nej. Med skeen. Ja, du spildte lige der, det er rigtigt. Der var lige noget ned der på tøjet. Så mor lige. Ikke med skeen. Op med skeen her i maden. Sådan. Sådan en god bære der.